Kalere her, den er efter Larimer og Kalere. Som her. Det var altså det fint, men det så er færdig, hvis det ikke var til aften. Det så godt ud, det var næsten ikke det. Lydsåret. Har du set det der? Nej, Victoria har det der, det var en stor pæt. Hvad er det, det? Jamen. Ja, jeg kan mærke, at man skal lige nok. Jeg har været mørkere også. Det gør noget, det der har jeg meget læst. I 3 år. Og så fik jeg faktisk en pause. Og så prøvede vi at afklare det. Jeg gik også godt første gang. Så anden gang, det kunne godt blive lidt går jeg over. Nul fejl til her til Lars Rier følger i anden fase i tiden 21,8. Til round here.